laver Malenes make-up-bureau. Ja. Jeg laver hår. Ja. Malene, hun laver make-up. Ja. I kan bare ringe til os. Ja. Vi er mega gode. Ja. Og vores speciale, det er hvide tænder. Ja. Ja. Flotte viser. Ja. Ja. I ringer bare. Ja. Hej Ditte. Hej Malene. Nu skal du lige fortælle om, hvad er det, vi skal til at lave? En YouTube-kanal. En YouTube-kanal. Ja. Og hvad skal der være på den? Alt muligt. Det var et meget bredt svar. Kan du præcisere det lidt mere? Jeg tror, der skal være noget hår, noget make-up og noget med nogle pølser. Jeg har lyst til en kæmpe stor vaffelis med guf og 3 kugler og flødeskum. Hej Signe, du skal giftes i dag. Ja. Glæder du dig? Ja. Hvordan er du glad for dit hår og make-up? Mega glad. Jeg elsker det til dig. Er det Malene og Dittes firma? Malene og Ditte er de bedste frisør, make-up og tester, jeg kender. Og du godt anbefaler os til andre? Mega meget. Ja. Ja. Glæder du dig? Ja.